Danmark skal have en kulturens grundlov, fordi vi har et behov for at stadfæste, at kommunerne har et ansvar, regionerne har et ansvar, staten har et ansvar for, at det bliver produceret ordentlig kunst af god kvalitet, og at der er tilbud til rådighed for alle borgere i hele landet. Jamen jeg har det jo sådan med kultur, det er noget, der vokser nedefra. Det er ikke noget, der kommer ovenfra. Det er ikke noget, som skal bestemmes herinde på Christiansborg. Nej, vi skal sikre nogle gode rammer for kulturen, hvor den kan blomstre, udvikle sig og udfolde sig blandt mennesker ude i kommunerne. Men ellers så skal vi altså holde fingrene langt væk fra det.